Du er lige mødt ind på jeres nye center her. Jeg kan se, I er i gang med at arbejde her. Hvad er I ved at lave? Lige nu er vi i gang med at lægge gulv. Gulvet skal gerne være en del af loungen. Hvor det kommer til en sofa, og det kommer til at være en reception, og det kommer til at være et område til børnene her. Og sådan at man kan komme til træning, man kan sætte børnene, og så kan man gøre det, man har lyst til. Jeg har brugt nogle penge på det her. Ja, det koster selvfølgelig, når man skal i gang. Men vi tror på projektet, og vi ved, at beliggenheden i byen den er så god, at folk vil benytte sig af det. Og vi ved også, at fra tidligere, at de bootcamps, som vi tilbyder, det er noe der kan rykke folk, og det er det viktigste, kan man si. At vi ved at vi kan hjelpe folk til å få det bedre. Ja, men du vil lige gi oss en rundvisning. Ja, la oss gå og kikke. Vi kan starte ut i holdsalen. Så nu går vi over gulvet her. Vi sørger for, at vi ikke falder over det. Herude vil det ligge gulv over det hele. Vi får nogle stativer, vi får rummaskiner, vi får skimaskiner, vi får cykler, kettlebells, håndvægte, det hele, skibetag, alt det, der skal bruges til at kunne rykke folk fra der, hvor de er nu, til at få en bedre livskvalitet. Færre smerter. Mie Rehab. Ja? I er ved at lave nogle lokaler i stand. Det er vi. Hvordan er I kommet på ideen? Jamen, vi synes, altså der mangler et sted for vores medlemmer. Vi havde et godt sammenhold inden med en gruppe medlemmer, og det synes vi, der skulle være plads til nogle flere. Så derfor valgte vi så at starte op selv. Ikke? Og jeg kan sige, at I er fuldt gang med lidt guld, og der er kommet redskaber, og sådan, så I er trådt. Ja. Hvornår er det, I har tænkt på at åbne? 12. august. 12. august. Ja, der holder vi åben hus. Ja, så alle er velkommen til at komme ind og kigge. Har I nogen idéer om, hvad huset så skal bruges til? Jamen, huset skal bruges til både folk med skavanker, men også folk, der gerne vil være mere aktive. Vi kører holdtræning, og så skal der være noget selvtræning også. Og det er, hvordan er det lagt væk på usædvanlig overvægtige, eller? Vi har gode erfaringer med både overvægtige, men vi har også erfaringer med folk med skavanker, altså hvis man har en meniskade eller alle de her forskellige ting. Ikke? Så vi tager faktisk begge dele. Så er det noget med, at I har noget fys ind over os? Ja, jeg er fysioterapeut-studerende, og så har vi min kollega, som hedder Robin, og han er fysioterapeut. Og det kører vi så parallelt med det her, ikke? Fordi det netop blandt andet er folk enten overvægtige eller folk med skavanker, vi har. Men der er selvfølgelig plads til alle. Der er også plads til folk, der bare gerne vil være mere fysisk aktive. Ikke? Det må man ikke glemme. Hvor mange regner I så, der sådan cirka, der vil komme her? På dagen? Nej, eller er det generelt? Generelt. Altså vi har regnet ud til, at vi har plads til omkring 200-300 medlemmer, ikke? Ja. Fordi vi åbner op for en hel masse hold. Vi har lige nu op på 19 hold, vi skal køre ved åbning om ugen. Ja. Ja. Så vi håber på, at vi kan have omkring 200-300 medlemmer. Ikke? Når vi er inde på hold, hvor mange hold har I på nuværende tidspunkt? Vi har en type jo. Og lige nu kører vi jo kun med 7 holdtræningstider om ugen. Ikke? Så det bliver en god chat mere, nu når vi åbner. Ikke? Ja. Ja. Vi kører jo vi kører både med, hvad skal man sige, mange typer, både kostvejlederne også, parallelt med vores forløb. Vi har også den her Tanita-vægt, som vi lægger meget vægt på. Der kan man stille sig op, der kan man både se sin alder, hvad kroppen, hvor gammel kroppen er i standen. Men man kan også se fedt på de indre organer, hvor meget der er forsket på det højre venstre ben, højre venstre arm. Så den synes jeg helt klart skal prioriteres, at den er alle velkommen til at bruge også. Kom og holder og træner i byggerådet også? Det gør der. Men igen, som sagt, vi havde jo hold et andet sted før. Body Factory opholdt vi os før. Og der har vi en god kerne, og de er meget villige til at komme op og hjælpe. Og de elsker at følge med i vores proces, i at vi er i gang med at starte vores eget op. Ikke? Så de er meget glade for at kunne komme indenfor. Også selvom, at vi træner med lidt støv på gulvet. Og så midt i alt det her rod. Ikke?
Og hernede der laver vi selvtræning, eller individuelle træningsprogrammer. Det kommer til at være et område herovre, hvor vi, hvor vi strækker ud, og vi bliver smidiggjort i alle andre kanter, hvad jeg vil sige. Og så kommer det løbebånd, cykler, rummaskiner herovre. Og så hvis vi bevæger os i den her ende, så kommer vi blandt andet til at stå med vægtstænger og lave nogle dybe, gode squat herovre. Så hele huset kommer til at være bygget op omkring vores rehabiliteringskoncept, som, så vi kan bygge videre på de gode erfaringer, vi har haft de sidste 5 år.